Goddag og velkommen til Henrik Kirkeby Kro. Mit navn er Paul Cunningham. Jeg er køkkenchef her. Jeg forsøger at lave noget god mad her en gang imellem på vores landevejskro. Så samtidig kører vi nogle sjove biler en gang imellem. Jeg vil sætte et spørgsmål lidt tidligere i dag. Hvad vil min perfekte madpakke være, hvis jeg skulle køre den her bil på et roadtrip som i tur op langs Danmark? Et tun sandwich, det er helt hot på mit liste. Det kan godt være, det lyder ikke så gastronomisk, men jeg venter min tun med en lille bitte smule mayonnaise og noget syltet agurke, og det smager bare fantastisk på surdejsbrød. Den anden ting, der jeg husker godt nok fra min barndom, det var som en lille dessert i min fars lastbil. Min far han kørte fra Aalborg Portland i 25 år med beton og cement og forskellige ting. Så han var hele tiden en lille dåse fersken i hans lastbil. Den synes jeg, det sender mig lidt tilbage med den her ratatouille-agtige fornemmelse, at det var som et blik i mit barndom. Det vil jeg sige, at jeg vil starte mit perfekte madkurv med en tun sandwich, og jeg vil afslutte tingene med et dåse fersken.